Altså ret sjovt at gøre det her. Du har skudt ned over noget. Altså med dårligt. Og så bygger han væk. Og se nu. Er du klar? Hej. Det virker så perfekt. Velkommen til. I dag har jeg taget defaultskin på, og når andre skyder efter mig, lader som om jeg er dårlig, indtil de kommer helt tæt på, så nakker jeg dem. Hold op, der kom lige en kæmpe eksplosion. Min helt nye vault-kollektion er lige kommet ud. Den er sindssygt fed, og der er både t-shirt, kros, taske samt hoodie, og du kan finde alt sammen inde på goldjet.dk. Er du ny på kanalen, håber du har lyst til at abonnere, det gratis, og kunne være mega fedt, så vi kan ramme 50.000 subscribers, hvilket vi er så tæt på. Glem ikke at bruge min kode goldjet i items, som det vil sætte enormt stor pris på. Og lad os bare komme i gang med videoen. Så vi starter altså ved at lande op ved det her tempel, så kan jeg få ære. Jeg tror, jeg meget bruger af. Jeg er bestemt ikke næste lander her. Så tager vi den der. Sådan der. Nice. Og så lige herop. Perfekt. Nu skal vi så tage en chest. Den kommer der. Det er også en default. Men beklager. Der er kun plads til en. Og min skal lige få poppet. Jeg har faktisk også en, der går rundt dernede. Jeg ved ikke helt, om det er en NPC. Hvor det godt sådan ud. En AI. Sådan en, som vi skal ned og ligne. Yep, det tror jeg måske det var. Jeg er ikke helt sikker, men det kunne godt ligne. Spæssigt, det tror jeg bare, vi tager med, fordi... Altså hernede, der er sindssygt meget shield. De får prøvet de her slipbarrels her. Nice. Og så er det bare hop og boost. Og så skal vi ellers lige få loot op hurtigt i gang for at få nogle våben. Og så skal vi ellers ud og prøve på det sjove. Og hvordan det helt præcis kommer til at gå, det er lidt spændende. Og der har vi flere slipbarrels. Og lige få taget dem, så er vi allerede næsten fuld shield. Så hvordan det kommer til at gå, det har ingen der, men er nogen, de så jeg skyder efter mig. Så kan bare gå bagland sådan her. Og så sende væg. Og så måske stå sådan og jeg skyder ind i væggen. Sådan så de tror, jeg er rigtig dårlig. Og sådan de kommer helt tæt på. Det er så der, jeg overrasker dem. Så det bliver spændende. Og den der tror jeg faktisk, vi tager med, fordi den er så meget god sådan thunderburst. Men desværre ved det hele, det bliver helt klart, at når vi går rundt på den måde der, tror jeg også, vi er ret nemme at snipe og bare læse ud. Både med water, men også bare med andre våben. Så jeg håber, det kommer til at lykkes, men jeg er aldrig til at vide. Det er så fedt, der bare skinner sådan, tror man er. Jeg er virkelig dårlig, kommer helt op til en, som bare går amok og rammer mig sindssygt hårdt. Jeg tror også snart, jeg er klar til at tage afsted, fordi sådan okay med loot. Og sidste test herfra, der var big shield. Det kan vi ikke rigtig bruge. Så tager vi lige den her luksus. Så er det bare afsted. Og der er spæssigt der. Så skal vi lige have med op, sådan, så vi har 4 stykker. Så er det videre hen til Aris. Jeg har faktisk så bygget dernede. Og så hvis vi går ud her, og så sådan ser rigtig dårligt ud. Og så nemlig fodtrin derovre. Men også fodtrin i den der bygning. Så skyder bare sådan lidt for sjov. Kom så. Altså meget dårligt, lover jeg. Nej, det tror jeg ikke helt på det. Ellers har jeg ikke set mig endnu. Nu kommer jeg nu. Der var fodtrin lige derovre. Det skulle være her omkring. Så gemmer de sig for mig. Er de bange for, at der er kommet en ekstra en? Kan der godt være. Den der skyder derovre. Ej, det er godt det her. Jeg tænker, der kan finde ud af det. Tror jeg lidt. Eller hvad? Vi er alle sammen bare AI's. Ej, det tror jeg. Ej, så går vi bare sådan der. Et kill. To kills. Men jeg ved ikke helt, fordi deres navn, der er altså ikke nogen, der ligner sådan nogle AI's navn, som forhånden de kalder deres. Jeg bots og sådan noget. Men det, som jeg lige gjorde der, altså, det vi skal gøre meget mere i hele videoen. Og forhåbentlig får vi nogle ret sjove moments. Men jeg tænker faktisk ikke at tage bossen ud her, fordi det tager alt for lang tid. Så jeg tror bare, vi tager videre, fordi altså, vi skal se, hvor mange vi kan narre. Det kan lade sig gøre, så det er bare videre på ære. Måske prøve at tage forbi Olympus her, fordi må ikke også en, der er landet her for at få medaljen ud. Det er i hvert fald give mening. Der var ikke sådan nogen fodtrin, der har været fejlet der. Så hvis vi bare lige jeg lader som om, jeg skyder lidt. Kom så frem. Altså, de må da kunne høre, jeg skyder. Hvis ikke de bare er taget. Jeg er helt væk allerede. Og nu kommer der en. Jeg hører en tæt på. Så gør vi sådan der. Hvad så? Det er perfekt det her. De må lige have dig. Du må ikke flygte sådan der. Ej, hvor så det godt ud. Yep. Der. Det virkede så perfekt. Jeg havde ingen idé om, at jeg er en god spiller. Så han kom helt tæt på, så jeg begyndte at skyde med gatekeeper. Jeg var nærmest helt i chok indhanden. Jeg selv begyndte at bygge. Ej, hvor var det sjovt det der. Så det lykkedes, men hvor mange kan vi så nå at gøre det med? Det er næste spændende spørgsmål. Så lige få poppet pixelet, så vi får fuld liv. Men havde han haft en shotgun, han kom så tæt på der. Altså, så kunne jeg stille der fundet og gjort meget mere ondt. Lad os bare tage videre igen. Jeg tror måske der en over ved volden, kunne du godt lide. Eller den der bunker der. Det er altså en dernede. Så hvis vi går herned til, spiller som vi skyder. Personen kom frem lidt. Please. Burde meget gerne stadig være deroppe. Altså ret sjovt at gøre det her. Du har skudt ned over noget. Altså med dårligt. Se, nu kommer han. Er her. Og spyrer sådan væk. Og se nu. Er du klar? Er det for hårdt? Hej. Og så igen. Det virker så perfekt. Nej. Dog, når du er helt op nu, det er ikke så godt. Har de fået det set, altså en, der jeg godt kan finde ud af det. Hvis jeg ventede længere tid, så tror jeg sagtens, jeg kunne have fået meget ud af det. Det er altså svært at vente så lang tid. Uramt.
Bagget. Hvad så? Nice. Det er det nok den bedste indtil videre. Altså, det virker sindssygt godt bare at have gået og skyde og lade sig, om det er dårligt. Så kommer de bare det og hitter der en milliard væk. Men så begynder vi at ramme dem pænt hårdt. Og det er de altså bare overhovedet ikke klar på. Så allerede er to personer, det virker på nu. Det er meget sjovt. Og skal vi faktisk gå hen til jeg får nu, og vi kan få sat sådan et drumback på vores gatekeeper. Lad os lige komme ned og få gjort det. Så vi kan finde en først. Nope. Der var ikke nogen. Og hvad farve har den der? Den er blå. Den kan vi lige tage med. Så har vi en, der er fuld. Hvad med de her to test? Der var heller ikke noget. Og den der. No, det var der heller ikke. Så det er bare lige herover til. Så er det på med drumbag. Og så tager vi laser. Den er også bare god. Og så på børsten her, der skal vi have drumbag, så vi har flere skud. Tror jeg, vi tager laser, ja. Så recoil. Så er vi bare klar til at tage ud og slutte nogle flere spillere. Så jeg tror, vi er rigtig dårlige. Der er faktisk en, der løber dernede. Men jeg ved ikke, om det er en god eller dårlig spiller. Sådan i forvejen. Og så bygger vi. Og det ligner altså en, der ikke er særlig god. Beklager med den. Du er altså færdig nu. Og zup. Om 32. Den ser meget godt. Nice. Det var endnu et kæld. Og så en, der kommer løbende dernede. Det kan vi ikke se igennem her. Jeg kan ikke se det. Så tager vi den der med igen. Åh, det havde jeg. For minis. Så de lader sig med dårlige. Byg. Au. Der krammer sådan. Jeg tror altså en, det er godt, vi kan tage ud. En, der ikke ser sådan helt god ud med den. Så det er vores tur nu. Hvor bliver du af? Kom herinde. Okay. Super, men du fik kramt os en hel del alligevel. Du må heller lige få poppet nogle minis, så de får taget dit big shield. Jeg skal prøve at se, om vi kan finde den person, der har medaljerne, fordi altså, hvis vi kunne slide den person, det kunne seriøst være fedt. Hvis vi åbner kortet og kigger, så er det altså hen mod fencing, vi skal. Så jeg skal prøve at køre derover til, og det lader sig om, vi er dårlige. Jeg tror bare, vi går ud her i det her meget åbne område. Ja, yep. Og så skal vi bare lige lade os, om vi skyder. Så jeg sætter på medaljerne, den nok skal komme hen til os. Kom så. Jeg ved, du vil. Ved du, hvad der har mig? Ja, jeg ser nogle medaljer, den er sindssygt tæt på. Kom så. Ja, derovre kan I se det. Ej, det er godt der nu. Ja, please kom ned til mig. Ja, jeg ser igen nu. Nej. Nej. Ja, det der, det virker så godt. Altså, jeg er nærmest i chok over det, fordi altså, det der, det var en god person. Både Mythic Shotgun, men vi tager den dog ikke, fordi den har ikke drumback på. Og så er der altså en gul en, selvom børsen er den altså ja, virkelig laser. Men altså, hende der, hun faldt lige med ja, begge ben. Ej, hvor var det sjovt. Hun undrede på sig så meget nu over. Jeg bare gik i hovedet, sådan der ramte alle skud. Det er virkelig en fed challenge, det her. Men altså, det er meget sjovt at lave. Og så en, der løber derovre, der løber og slider og sådan noget. Lad os prøve at gå og fake skud igen. Det ser stadig ikke mærkeligt ud, at jeg har fået medalje nu. Og går og fake skud lidt. Skulle være her i nærheden et eller andet sted. Den med sniper, kan I se. Og skyder efter mig. Så tæt på. Ja, det er godt, det der. Jeg viser, jeg overhovedet grammer. Jeg skal have kunne snipe det, altså. Det er sådan det farligste. Suger bilen hen til mig. Han får 48. Lad os, om jeg er lidt bedre nu. Altså, hvorfor flygter du fra mig? Jeg går og skyder ned i jorden. Jeg kan godt se, det er meget farligt. Men nu. Der er en, der er meget stille derinde. Nu har jeg bilen. Så går vi ud. Ej, lad være. Please. Den er så stille. Yep, nu springer den. Så døde du til flammerne. Der er ikke en, der hoppede lige så meget på det, men altså hoppede på det. Det gjorde du. Vi har kommet helt tæt på at bare skyde en hel masse. Så lad os prøve at se, om vi kan finde lige de tre andre, der tilbage. Altså 10 kills. Og vi har også fået nogle rimelig gode spillere. Er en, der skyder hernede? Er det en, der leger dårligt ligesom mig? Jeg er sikker på, at det var her omkring. Måske den der busk der. Oh! Den tog tom ud. Og derovre. Altså han har set, at jeg brugte det der airbender der. Sådan burde vide, vi er ja, okay gode. Jeg skal bare stå sådan i holdvæggen. Står lige ud. Det bliver godt der nu. Jeg tror, jeg er så dårlig. Yep. Det var altså endnu et kæld. Det er så sjovt, når de kommer helt tæt på. Man kan bare se, hvordan de bare vil sprinte over her kældet. Men de får det altså ikke. Nu er der også kun to andre tilbage. De får poppet noget flugt, så vi får alt deres shield der. Jeg tror altså ikke, vi kan nære ham, der så det derfra. Jeg så, hvordan vi bare flækkede ham her. Ud derovre. Og jæt. Så hvis vi hopper med den der, så bliver vi sindssygt langt. Lad os lige prøve at få ham derud. Gå sådan der. Der er sådan en, der skyder. Okay, nice. Så er vi nede på, at der kun er en tilbage. Og den sidste, det overvejede nok godt, jeg er god, fordi jeg så lige at tog en ud. Jeg tror altså ikke, det er en, vi kan nære. Vi kan godt prøve med den. Det er ikke sikkert. Au, en, der ramte bare en lille smule. Kommer også en storm. Okay, jeg tror ikke, hun var på det. Lad os bare få taget hende ud. Slut. 59. 82.
og der vinder vi. Jeg lader som om vi er dårlige. Det var en sindssygt sjov challenge. Hvis du kunne lide den, så skal jeg give en kæmpe stor like. Og hvis du er der til andre challenges, jeg skal prøve, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Og ellers vil jeg sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.